Men vi kommer til at løbe sådan et tracé lige, ja, altså en dæmning lige ved siden af. Og hvornår var den lukket? Den lukkede i 54. Ja. Og nede i Forborg var jo faktisk en rimelig stor station, for der gik også en bane til Odense. Så det var sådan et knudepunkt. Og så gik der en jernbanefærge til Bomar. Og det sidste der er, det er jo så det her jo. Motoren er fra genbrugsstationen. Det er fantastisk. Vi er nu få kilometer før Assens, og det sidespor her, det gik ind til en virksomhed, som hedder Genfiber. Og sporet fortsætter faktisk flere hundrede meter, jeg ved ikke hvor langt det er, men det er meget interessant at se.